Vi danskere burde være verdens lykkeligste, men vi bekymrer os. Kan vi få et arbejde? Kan vi beholde det? Hvad med alle de kinesere og indere, der vil lave alting meget billigere end os? Hvad med alle robotterne, der vil lave det gratis? Hvad med de gamle? Hvad med når jeg selv bliver gammel? Hvad mangler der her? Findes der ikke et tryllemiddel, der på én gang kan løse alle vores problemer? Education. Tryllemidlet hedder uddannelse, både for den enkelte person og for Danmark som samfund. Der er brug for dem, der kan noget og ved noget, og derfor skal vi blive ved med at lære, så længe vi lever. Uddannelse er jo noget af det allervigtigste, fordi det, vi lever af i Danmark, det er at producere viden. Danmarks vigtigste råstof i fremtiden vil være viden om mennesker. Det betyder selvfølgelig også, at uddannelsessystemet skal være i top for, at personerne kan blive ude på arbejdsmarkedet. I Danmark går alle mindst 9 år i skole, og alle har mulighed for at tage en uddannelse. Jo bedre uddannet man er, jo bedre er man til at klare sig på arbejdsmarkedet, der stiller større og større krav. Det er vigtigt, at vores uddannelsessystem er så bredt som muligt, at det får alle med, og at alle får så mange kvalifikationer som overhovedet muligt. Konklusionen er uomtvistelig. Uddannelse er roden til alt godt. I forrige århundrede var uddannelse forbeholdt de få. Det meste af befolkningen måtte nøjes med få års skolegang og 40 andre børn i klasseværelset. Efter skolen fik man i bedste fald en læreplads, men for de fleste var det direkte ud på arbejdsmarkedet. Men både bønder og arbejdere kunne se, at de havde behov for uddannelse, hvis de ville have indflydelse i samfundet. I midten af 1800-tallet opstod højskolerne med kurser for bønder og landarbejdere, og senere kom arbejderbevægelsen efter med foredrag og aftenskoler. Først i 1937 får man for alvor lige vilkår for elever i grundskolen. Siden er det danske uddannelsessystem løbende blevet forbedret og udbygget, og uddannelsesniveauet for den enkelte dansker er blevet højere for hvert årti. I 1960 blev 7% af en årgang studenter. I dag er det over halvdelen. Altså engang kunne man nøjes med at gå i skole hver anden dag i 3 år. Så blev det hver dag i 5 år. Så blev det 7 år. Så blev det 10 år. Og i dag bliver halvdelen af alle studenter. Hvad ender det med? Til sidst kommer vi til at gå direkte fra SU til folkepension. Jeg uddanner mig for at skabe et fundament for en god fremtid. For mig er det vigtigt at tage en uddannelse, fordi at jeg gerne vil udvikle mig på et andet plan, end man kan håndværksmæssigt. Med en god uddannelse, så kan man sådan selv bestemme, hvor man vil hen. Der er det folk, der leder efter en, og ikke en selv, der skal lede efter folk. Hvad så med mig? Jeg har gået 3 år i hver klasse og gik ud af 5. Var det 5? 1., 2., 4., 7. Ja, 5. Fordi jeg skulle ind som soldat. Et af problemerne på danske arbejdsmarked og danske uddannelsessystem er, at der stadigvæk er en for stor del af en ungdomsårgang, der ikke får en uddannelse efter folkeskolen. Cirka 15% af hver årgang tager ikke en uddannelse og vil få problemer på arbejdsmarkedet i fremtiden. Udfordringen er derfor at sikre, at alle får en uddannelse, der øger deres muligheder på arbejdsmarkedet. Så gælder det jo i hvert fald om, at vores uddannelsessystem vedvarende er i stand til at sige, at der er mange forskellige kompetencer, der dur. Af også de ikke så boglige kompetencer, at de er også gode, og dem skal vi også have med. Men en ting er at give unge en uddannelse. Skridtet videre er at sende voksne mennesker tilbage på skolebænken. Men det skridt kom man også til. I 1960 var industrialiseringen på vej i højeste gear, og mange nye fabrikker skød op. Det krævede arbejdere, der var uddannet til industriarbejde. Derfor begyndte oplæringen af ufaglærte arbejdere, det der senere kom til at hedde AMU-kurser. Det blev et nyt og vigtigt princip for det danske arbejdsmarked. Uddannelse hører ikke kun ungdomstiden, men også hele det voksne arbejdsliv til. I begyndelsen af 90'erne indførte man den aktive arbejdsmarkedspolitik, hvor efteruddannelse spiller en større rolle.
Aktiv arbejdsmarkedspolitik, det betyder, at man gør noget ved de medarbejdere, som mister et job, og som ikke har mulighed for at finde den samme type job igen. Det vil sige, at man går ind og sørger for, at de faktisk får en efteruddannelse, så de kan bruges i det nye samfund, som udvikler sig. Det nye videnssamfund, som man jo taler meget om, der udvikler sig. Jeg har gået i byggebranchen i 10 år snart, og jeg har stadigvæk ikke nogen faguddannelse. Så et eller andet sted, så kunne det være rart at få nogle papirer på, at man kan et eller andet. Ja, vi uddanner os og bliver dygtige. Men skal vi ikke passe på? Risikerer vi ikke, at vi bliver for kloge? Jeg mener, at det i fremtiden bliver vigtigt, at arbejdsmarkedets parter sikrer, at der er efter- og videreuddannelse som en obligatorisk del for alle medarbejdere på det danske arbejdsmarked, fordi obligatorisk efter- og videreuddannelse vil i virkeligheden også kunne bidrage til, at den enkeltes risiko for at blive ledig i længere tid bliver mindsket. Uddannelse. Det har jeg ikke behov på. Danskernes uddannelsesniveau er også det, der skal bringe os trygt ind i fremtidens globaliserede marked. I en tid, hvor de fleste varer kan produceres langt billigere i Østen eller andre steder, må vi satse på det, vi er gode til. Uddannelse og evnen til at kunne omstille os og lære nye ting. Det, der er talent i dag, det er omstillingsevnen. Man skal i virkeligheden vise talent ved at være parat til noget, man ikke er endnu. Og det vil sige, at man ved hjælp af det arbejde, man har lige nu, der udvikler man nye evner, som man så kan bruge i morgen. Talent er omstillingsevne i dag. Det handler ikke om at have det i hænderne. Det handler om, at man kunne gøre noget andet i morgen. Det er meget muligt, at man har 3 eller 4 jobs i løbet af sit liv, som er meget forskellige fra det, man egentlig blev uddannet til. Men det, der kan være det afgørende for en arbejdsgiver, det er, at du kan vise, at du rent faktisk kan gøre det her. At du kan skifte til noget andet. At du har kompetencerne til det. At du er villig til at gøre det. At du godt vil sætte dig ind i noget nyt stof. Og det tror jeg bliver den helt afgørende konkurrenceparameter fremover. Så i fremtiden skal vi alle indstille os på at tænke kreativt og nyt, og på at uddannelse varer hele livet. Det er aldrig for sent at få en uddannelse. Bare fordi du ikke fik det som ung, betyder det ikke, at du ikke kan få det nu. Så Danmark er godt på vej til at blive en nation af kloge og fortolkerholkere. Spørgsmålet er så bare, kan et land klare sig uden uuddannede mennesker? Det må I selv lægge råd med. Jeg skal nå skolebussen.